Aalborg Kommune er i gang med at bygge fremtidens plejehjem på havnefronten i Nørresundby. På fremtidens plejehjem er det et mål at inddrage ny teknologi for at skabe trivsel. På plejehjemmet skal der være en række tematiserede rum, hvor et af dem skal være et multifunktionelt rum, som skal baseres på digitale løsninger. Rummet er 90 kvadratmeter stort, og der kan være plads til ca. 100 personer. Vi har arbejdet med følgende formål for det multifunktionelle rum Iris-salen. Beboerne på fremtidens plejehjem skal være aktive i deres hverdag, og det skal rummet understøtte. Lokalet skal være multifunktionelt og skal kunne tilpasses brugernes skiftende behov. Rummet skal kunne danne rammerne for social aktivitet beboerne imellem, men også mellem beboerne og deres pårørende, og mellem beboerne, medarbejdere og borgere fra lokalsamfundet. Det er ambitionen med dette koncept, at det kan være medvirkende til at skabe en øget livskvalitet hos beboerne. I denne video vil vi visualisere vores idéer for det multifunktionelle rum. Her ses Iris-salen. I loftet er der monteret 12 projektorer, hvor igennem man kan projektere forskellige billeder, film og lignende op på alle væggene i lokalet. Lokalet udstyres samtidig med Kinect-teknologi. Denne teknologi gør det muligt for brugerne at interagere med den projekterede overflade. Vi vil nu vise nogle forskellige scenarier, som viser, hvordan lokalet kan ændres efter brugernes skiftende behov. Det første scenarie, vi vil vise jer, kalder vi Paris-scenariet. I dette scenarie omdannes Iris-salen til Paris. Der projekteres billeder af Paris op på alle væggene. Der opstilles markedsboder, hvor beboerne kan købe forskellige ting. Det er frivillige fra lokalsamfundet, som står for boderne. Der laves et sproghjørne, hvor beboerne kan lære lidt franske gloser. Der stilles caféborde op, hvor beboerne kan få serveret kaffe og croissanter. Billederne på væggene og de forskellige aktiviteter skal tilsammen skabe en parisisk atmosfære. Nogle gange kan ældre have svært ved at rumme mange mennesker på én gang. Derfor kan aktiviteterne i det store rum være overvældende. Vi har derfor valgt, at Iris-salen skal kunne inddeles i mindre rum. I dette scenarie skabes der en museumskontor. Beboerne sidder ned, mens der kommer forskellige malerier frem på skærmen foran dem. Mens billederne vises, er der en stemme, som fortæller om malerierne. Som med Paris-scenariet muliggør det digitale museum, at beboerne kan få oplevelser, som ellers ville være svært tilgængelige. Iris-salen skal også kunne deles op i 4 intime rum. Derved kan der opfyldes flere behov på én gang, da flere aktiviteter kan køre samtidig. I scenariet til venstre kan beboerne modtage undervisning, som f.eks. at lære at skype med deres pårørende. Det kunne enten være en frivillig, en pårørende eller måske en studerende, der havde brug for erfaringen, som stod for undervisningen. På den her måde får beboerne mulighed for at udvikle sig og lære noget nyt. Det skal også være muligt for beboerne at lave aktiviteter i Iris-salen med deres pårørende. I scenariet til højre har en beboer besøg af nogle pårørende, og de quizzer sammen. Herved kan beboerne og de pårørende være fælles om en aktivitet og lave noget sammen, frem for bare at sidde og drikke kaffe. Som vist i scenarierne kan der ved hjælp af Iris-salens opskiftelighed konstant skabes forskellige rammer for social aktivitet. Beboerne på plejehjemmet har mulighed for at møde andre med samme interesser, som de kan være fælles om i Iris-salen. I denne video er nogle få idéer præsenteret. Derudover anbefaler vi, at der blandt beboerne på fremtidens plejehjem nedsættes et råd, som kan komme med forslag til aktiviteter i Iris-salen.